Sådan der. Hvad får vi lige søde rare? Og endelig midt med igen, og jeg må endelig huske at like alle mine film ude på min YouTube, helt op på 1 million like, og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Så får vi hende Isabella med igen. Og hvordan, altså, jeg tænkte, hvor frikriterer vi selv, der er man jo, der er man sig selv. Der er ikke lige nødvendigvis nogle klasselærer til at passe på. Hvad gjorde du der? Jamen, der satte jeg mig og lavede lektier. Og så blev jeg indenfor. Fordi de havde sådan nogle patruljer, der sørgede for, at jeg kunne komme ud og tisse, hvis det var det, jeg ville. Fordi så skulle jeg kysse deres sko, og det ville jeg ikke. Du skulle kysse deres sko? Ja, så skulle jeg bøje med at kysse deres sko, og det ville jeg ikke. Så jeg holdt mig bare til at skulle tisse. Og så blev jeg bare lavet lektier. Og så smeltede jeg bare på de sidste timer, gik til at komme væk og komme hjem. Og lukke døren. Det er det foregik på to folkeskoler i Farum. Du har en lidt anden historie, Karina. Du er fra Nykøbing, Sjælland. Dine oplevelser er bestemt fuldstændig lige så ubehagelige som dem, vi lige har hørt her. Hvad var det, der skete for dig gennem din barndom? Jamen, jeg har altid været stor, og da jeg startede i skole, så kyssefanger og sådan noget ting, det blev jeg aldrig fanget i. Og så i 4. klasse, der kom en ny dreng. Og super intelligent og kede sig rigtig meget, det skulle gå ud over mig. Så jeg har fået bank i skolen fra 4. til 8. klasse, hvor jeg så valgte at tage på efterskole.